Så er klokken 10:04. Nu er jeg godt klar med Mathias. Der er en lille smule dødninger, men det ser sindssygt godt ud i dag. Så ja. Så må der godt være noget slim på kæben. Så man kan se Mathias derinde, det er de der satans fødder der. I stedet for at få lavet øjne og sådan, så kunne det være, at man skulle få lavet noget svømmehud mellem tæerne. Det vil spare en for mange sjove oplevelser. Så vi må se. Håber på, at vi har lidt held i sprøjten. Men vi får se. Er der sindssyg, mand? Men det er meget sjovt, det er i det her område, altså. Er du sindssygt, mand? Den går da også fuldstændig. De er simpelthen så stærke. Ja. Ja. Anna ryger ud nu. Er du sindssygt, mand? En lille fin. Sådan en 2,43. Ja. Det var der. De kan slet ikke lide det her, du. At det er så varmt. Så er der sindssygt. Det var lige så om, den var i trance, da den lige lå på den anden vej. Er der røden, mand? Den gik bare fuldt.